alle sammen, og velkommen til den her fuldstændig vanvittig ekstrem øl slip and slide fodbold challenge. Jamen jeg kan love dig for, i dag der skal vi lave en til video. Vi har jo før lavet en på Cassius kanal, og derfor har jeg anskaffet mig et lækker sæb. En stor bælve, der er fyldt med vodka, måske vand, det ved vi ikke helt. Det dufter i hvert fald dejligt, men det er sygt det der til gengæld. Og så har vi også taget en masse øl med, fordi det er sådan, der kommer til at være tre challenges. Og hver gang man taber en challenge, altså anden og tredje pladsen skal drikke en øl efter hver top challenge. Er I med på det eller hvordan? Ja, vi skal i byen senere, så det bliver fuldstændig vanvittigt. Ved du hvad, jeg tænker næsten bare, at vi vil til at starte med at hælde det her sæt på. Og så første challenge, den går simpelthen ud på gutter, at det gælder simpelthen bare om at ramme overlæggeren eller stolpen første gang. Og man kommer jo løbende, og så glider man, og så gælder det bare om at sparke til bolden. Og så er det ham, der rammer overlæggeren eller stolpen første gang. Er I med på det også? Ja, selvfølgelig. Yes. Det lyder godt. Hvad skal vi så til nu? Og lave banen klar da. Det er selvfølgelig rigtigt. Lad os hellere komme i gang. Så griner vi bare. Vi skal også have den lidt herude, Jons. Det er en gang. Jons, det er vanskeligt. Det virker. Så har vi eddermame fået gjort banen klar, og nu er jeg bare fuldt ud klar til at tage mit første skud. Se med. Wow, it's your boy! How could this happen to me? Er det okay? Det er koldt! Er det okay? Ja. Er det altså hovedet? Er det cool? Nej, han piver! Af for helvede! Det er godt nok amatør det der. Nu tager jeg lige mit skud, jeg smager ved ham. Er du klar? Hallo? Må du være det? Lige fys! Han er ikke der, så skæv på hovedet. Hvad fanden er det? Nej! Ja! Første skud! Let's go! Hold kæft, hvad fanden sker der? Det er jo fuldstændig sindssygt. Han gør det første på krotten, altså. Men nu skal Kasper og jeg så tage en øl. Men så har vi vinderen her. Første forsøg. Fuldstændig har et godt skud, som vi så. Men nu skal drengene jo her se, hvordan at de kan... Den har slet ikke åbnet den her. For sæt den i her. Ej, der er lidt underskud. Kan du lige prøve det, Jons? Jeg troede, at jeg havde professionelt til at åbne den, men det har man ikke. Prøv at se den her. Den er god. Det er min også. Min var ikke klar fra start af. Okay. Vi sunder os lige her. Ej, undskyld. Hold da, ej. Ja, 3, 2, 1. Drej, du skal dig ud. Drej, du for satan. Det her er alligevel død. Nej. Det er sygt. Vi skal ikke have noget, vi skal drikke igen. Puh, men det var sådan set første challenge. Så er vi klar til anden challenge, og jeg kan jo godt nok sige, at selvtilliden den er helt i bund. Det er noget værd. Det kan jeg godt forstå, når jeg står ved siden af dig. Men den anden challenge den er lidt mere sindssygt. Du skal ikke klappe mig på rundt. Nej, det er sygt. Svimmer. Men der bliver man simpelthen slået rundt af de andre, hvor man lægger ind på præsendingen der. Hvor med det er sygt. Og så skal man simpelthen slå rundt, og så skal man op og skyde på mål. Og nu har vi simpelthen fået en professionel målkvinde i mål. Sig hej til Naomi. Er vi enige, eller hvad? Er vi enige? Det er sygt, de har den samme trøje på. Ja, det men ved du hvad, jeg vil næsten bare tage at starte, og så skal vi i gang. Så skal vi snurre Palo rundt 10 gange. Det er sygt! Det er sygt! Det er sygt, jeg får selv i øjnene. Det er det også, der glider på det. Det går stærkt, det her. Det er fej! Jeg bliver helt rundtosset! Jeg bliver helt rundtosset! Jeg tror, det bliver mere end dig. Jeg kan ikke se. Det bliver mere end dig. Det begynder at brænde på benene. Ja, tre runder mere. 3, 2, 1, nu! Ej, start! Go, go! Nej! Wow! Hold nu op. Men hvor er det sikkert! Så er det Joses tur. Ja, for satan. Så er det bare at ligge der. Jeg ligger mig! Og så er det klar. Åh, hvor er det koldt. Op med! Åh, det er koldt. Op, lad os Kan man ikke gøre sådan her? Jo. Du tager benene helt op, Jungs. Det er sygt. Det er godt, at du skal løbe rundt her. Der var så godt sådan her. Er det ikke benet nu? Er det så? Kom ind, Jungs. Der er skud. Stor, stor. Ja. Ja, da! Let's go. Jamen, så er mamme klar. Vi glæder os. Mamme, op med armene. Det er straks flere kilo at løfte på nu. Nej, rundt. Nej. Det er vildt der. Jones, han skal have mere vand på sig. Her, jeg kommer. Jones. Nej, det er sygt. Nej. Mamma, vi skal op nu. Nu. Mamma, du skal. Nej. Mamma, han får. Det er snød! Det er sygt, det der! Det er sygt! Det er sygt!
Jones, hvad siger vi? Hvem var det der vand i dag? Det var lidt sygt. Det var ham fra Æggegua. Men vi skulle ligesom have fundet en vinder mellem Jones og jeg. Ja, vi er nødt til at gøre det, eller ved det? Så jeg tænker næsten, Morma han også bare skulle prøve at stille sig ind i målet. Og skulle vi så have et final shot? Prøv lige at se på mig. Sådan der, Morma. Lille Morma. Jeg går ind i målet. Du går ind i målet sammen med Naomi. Ja, ja. Ja, fordi okay. Så står der to i mål, så bliver det lidt svært for Jones, at vi scorer jo, når vi vil. Ja, vi scorer, når vi vil. Føj, høj! Jamen, der er lige lidt ændringer i planen her, ja. For Jones, at vi har besluttet os for, at vi står på hver sin side af stolpen dernede. Ja, ja. Vi er jo verdensmænd, det er jo til at have udfordring. Lige præcis, vi skal udfordre os, for at vi ligesom opnår de mål, vi har sat os her. Ja, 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 vi har mange mål i livet, og du er til at benå en af målene, kom så. Det er sygt, og så har vi Kasper og Naomi i mål, og så gælder det om, hvem der hurtigst kommer sprintende op her. Så skal man uden omkring hjørnet her. Og så lægger bolden ind i midten, og så gælder det simpelthen om at score først. Altså der er en bold, ham der først kommer der til, og så skyder og scorer. Den første mand. Den første mand, og så må vi håbe, der er en, der scorer, ellers må vi bare gøre det igen. Men skal vi gå i gang? Ja, god kamp. God. I lige måde. Vi ses dernede, Jones. 3, 2, 1, nu! Sygt! Vi tager den igen! Vi tager den lige forfra! 3, 2, 1! Nu! Det er sygt! Det er sygt, Jones! Det er sygt! Fuck! Mamma, det er sygt! Mamma, hvor er det, du har grædet den? Det er jo sygt! Yes, yes, yes! Hej igen, Jones! Jeg tror, at du er min kammerat, Kasper. Jeg kan ikke se noget med min ene øje, fordi jeg har fået sav i øjet. Men så er det jo frygtelig ondt. Nu er det Mammas tur, og Jones til at få en øl. Fire. Nu vandt jeg anden challenge her. Det vil så sige, at Cashew, de hver især begge skal drikke en bitte øl. Jamen, er I klar, eller hvad? Jones har allerede hældt sin op. Og jeg er udenbart sat på, at Jones han vinder, fordi han er bitte. Det vil sige, at han har plads til mig ind i skibet. Dunken, ja, den er klar. Jeg vil udenbart sige, at det var min skyld, du skulle drikke. Det var sæt med dårlig måde, man spiller. Det var elendigt. Det er for lidt elendigt. Det er sygt, det der. Det er sygt. Der er prøv en gang lige, hvis man sådan kigger nærmere efter hurtigt. Føj for den lede. Ud på banen, vi har ikke uendelig. Nej, det er nemlig rigtigt. Ej, men prøv lige at se, prøv lige at vente op. Ej, det er sygt, Jones. Det er sådan en operation, jeg har fået. En operation, du er. Skål. Parkinsons. Nå. Skål. Jamen, skål. Ej, der var græs i min. Det var så anden challenge. Nu tænker jeg næsten bare, at vi skal til tredje og sidste challenge. Og det er at... undskyld, Jones. Men det er simpelthen, at de tre andre står i mål, mens der er en, der skyder. Og man får hver især tre skud. Det er altså bedst ud af tre, hvem der scorer flest gange. Man kan jo sige, indtil videre har Mommy tabt begge gange, så han har fået to bajsere. Men jeg håber også, at jeg vinder den her. Og Jones, han er bare syg i hovedet. Jamen, er vel tørstig. Det er rigtigt, ved du hvad? Nu skal vi bare i gang. Ja, men fordi jeg indtil videre er den ultimative taber, så får jeg lov at starte i den her konkurrence. Og jeg har lidt en teori om det, fordi jeg har sådan noget blødt babyhud på tæerne, hvor de andre de bare har hårdt hud. Så jeg skøjter rundt, mens de andre de står bedre fast. Men jeg starter lige med et mål, tænker jeg. Der kan det så irritere lidt en, at jeg ikke gjorde det i første konkurrence, hvor det galt om at ramme stolpen. Men det var godt spark på sådan en glat underlæg, synes jeg. Jamen, det gør så fucking ondt i mit ene øje. Jeg kan slet ikke se noget på grund af sæben. Det er sygt, sygt. Nu skal min tur til at skyde. Jamen, jeg kan bare mærke, at jeg ser i øjet. Det drypper. Yes, yes, yes! Skuddet! Shit! Så fører jeg sgu. Men så er jeg klar også nu. Jeg skal se, om jeg kan hakke den bedre end, fordi en smule skal på mine hænder lige før. Det er jo det glat, det her efterhånden. Nu skal jeg se, om jeg kan... Ej, der er en myg. Nå. Ej, nej, nej. Vi skal se, om vi kan hakke den ind nu, så at jeg ikke skal drikke en bajer. Din rotte! Kom nu, du kan ikke ramme! Du er rost! Yes, yes, yes! Hvor er det godt, det der! Hvor er det vigtigt! Så er det Mommies tur igen. Og jeg fører 1-0 efter, vi alle har skudt én gang. Sygt! Nej! Yes! Hvor er det smukt! Jeg glider igen! Det her det bliver sindssygt, jeg kan love jer, for nu får den bare alt, hvad den kan trække. 130 km ude på motorvejen. Jeg tyrer igennem, ligesom hvis en ørn eller nærmere en ordentlig tyr, altså en ko, kommer og fyrer til den. Den får alt, hvad den kan trække. Fuld smadret, fuld slåen på halsen. Så se bare med her. Ah, hvor er det ringe! Hvor er det rigtigt? Hvor gør det ondt? Au, for satan! Nej, hvor lækkert! Naomi, hvad sker der?
Jamen lige nu der er status, at der står 1-1-0, og det er mig, der har 0, så jeg kan godt regne ud, jeg har faktisk tabt. Altså, medmindre de andre brænder, så står det uafgjort. Men jeg tænker, at jeg lige skal have et lille trøstemål. Nu bliver jeg nødt til at få et mål også. Det er virkelig gået dårligt, den her konkurrence. Og der må jeg altså igen give skylden til svømmehuden på fødderne. Det er ikke godt. Er I klar derinde? Nej! Nå, vi bliver nødt til det, så der er trafik ud på motorvejen, kan jeg se. Rart høj! Jørgen! Lad os rolig! Hvad sker der? Du står simpelthen ikke! Hvad er det, der sker? Hvad er det, der får Naomi til? Hvem skød efter mig der? Hvad er det, der får hende til? Jamen, at flytte sig fra bolden! Altså, lige nu står der faktisk 1-1-1 mellem os alle sammen. Momme har brugt alle hans tre skud, og vi har stadig et tilbage hver. Ja, han står også i grisespark. Okay, men nu er det i hvert fald min tur nu. Det bliver spændende. Momme er vi lige kommet lidt op at toppes, op at diskutere nærmere. Vi er nærmest uvenner nu, så derfor kan jeg love dig for, at jeg fyrer efter ham. Om det så går ondt eller noget, nu skal Momme bare have en trykker. Så håber jeg derefter, den går ind i målet. Er I klar eller hvad? Jeg har lige aftalt med kameraet, at jeg tyrer en af jer ned. Fuldstændig smadret. Hvem er det? Det siger jeg ikke. Det er mig. Det er mig. Yes! Bolden kommer så hårdt, og den er glat, og den er våd, og den er blevet slået og blevet sparket til som barn. Så derfor scorede jeg selvfølgelig. Sygt, mamma! Det er sygt! Peter! Please, syg i hovedet! Nej, han skal ikke komme her og sige, at han er uvenner med mig. Det er sag med mig, der bestemmer her. Amen, yes. Så vandt der endnu en gang 2 ud af 3 challenges her. Det vil så sige, at Casio, det er ganske det, trække en øl hver nu. Amen, jeg glæder mig. Amen, for det ellers, så fik vi afsluttet 3. challenge. Hvad er mening med det der? Ja, det er sygt, det er så meget skum. Jamen, må man så give mig den? Nej, der er dyr i min. Det er sygt det her, fordi det er bare det. Undskyld, Jones, men nu skal de simpelthen se drikke deres øl, fordi de også tabte 3. challenge. Så det er faktisk i samlet set vandt jeg. Yes, det er jo tradition her på min kanal, at jeg vinder. Men jeg synes, at vi skal til at sige 3, 2 og 3, 2, 1 nu. Ja, de starter inden. Momme, hvorfor fanden har ikke du spiller så meget? Det er underligt, Momme. Momme, det er underligt. Det er som om Momme ikke kan drikke øl, men det er selvfølgelig også, fordi han har fået 3 øl. Men ved du hvad, jeg synes næsten bare, vi skal se tak jer. Det har fandme været en fornøjelse at have jer med. Vi er også glade for, det er sjovt. Det er jeg glad for. Åh, vi har jo også lavet en af disse videoer på vores kanal. Ja, den har vi ikke. Ja, den kommer lige ud. Ja, den er ikke for sjov. Den er ikke for sart, kan vi roligt sige. Men er det noget med, I har ikke fået oprettet en Instagram-konto endnu, eller gør I det snart? Vi har da en her, vil jeg sige. Jeg skal sige, at man kan godt lige gå ind og følge det, hvis man har lyst, nede i beskrivelsen. Der er et link, hvor man kan trykke og give kærlighed, hvis man har lyst. Okay, yeah. Det er også rigtigt. Jeg synes næsten også bare, at hvis I har lyst, så like der lige video. Når vi siger ny her på kanalen, så er I også mere end velkommen til at abonnere. Ellers så er der ikke andet for, end bare at sige, nu går vi lige ind og slås sig lidt, og så må I hygge jer. Vi ses. Hej hej. Og jeg har så hørt, at man slås sig bedre, når man har brugt 3 øl. Det er åndfærd!